Nu prøver vi at lave noget sådan helt enkelt her, faktisk på samme måde, som du kommer til at arbejde med de pårørende på. Præcis. Ja. Fortæl mig, hvad det er, I skal lave. Altså det er jo hvad man kan sige, vi kommer til at mødes i et rum. En hel masse pårørende. Det er ikke en pårørende gruppe, så det handler ikke om at tale om, hvordan man har det og dele det med hinanden. Man kan sige, det handler om at lave en æstetisk distance, kan man sige, i forhold til, at man filmer noget ud fra nogle opgaver, som jeg laver, og så ser man hinandens materiale og taler om det. Så man kan sige, det som alle har til fælles, det er, at alle, der sidder i det her rum, er pårørende. Men den, som der bliver filmet, og som vi taler om, er en karakter. Så det vil sige, at man prøver at lave noget distance til det, jeg er pårørende, jeg har det sådan her. Nu kigger vi på hinanden, der laver film som pårørende, og deler det. Og hvad får man ud af det som pårørende? Altså jeg tror jo, der kommer til at opstå, man får en anden distance til det at være pårørende. Man får måske også nogle værktøjer til at kan udtrykke sig selv på en måde, og forstå, altså det at have et værktøj, i det tilfælde film. Ja, og jeg tror, at det, at man deler noget sammen, og har det i virkeligheden det samme udgangspunkt, giver altså det er en anden måde at hele sig selv på, kan man sige. Men altså, jeg er jo selv pårørende, og har været det i rigtig mange år, både i forhold til min far, og min mor og min søn. Så jeg er jo meget optaget af, altså jeg har selv også lavet jo selvfølgelig film om det, men det at arbejde med det æstetisk, altså hvor man har hvor man bruger filmmediet som et fælles tredje, kan man sige, så sker der noget andet. Det gør der. Og det er jo også, det vil sige, det er jo, for mig er det jo også, jeg er jo også spændt på at se, hvordan det kommer til at foregå, fordi det ligesom er første gang, altså det er jo et pilotprojekt på den måde, at det er første gang, at vi gør det i en filmworkshop med pårørende. Ja. Så du er også spændt? Jeg er meget spændt, ja. Jeg glæder mig, og jeg synes, det er meget, meget meningsfuldt. Det synes jeg virkelig, ja. Og glæder mig til at se og møde de andre pårørende, ja. Og hvad håber du, de går herfra med? Altså når I har været igennem forløbet, hvad tænker du, de skal tage med sig? Altså jeg håber meget, at det her med at være et fællesskab, hvor man skaber sammen, giver en styrke til at se sig selv og sin egen situation på et rigere perspektiv faktisk. Ja. Stå stærkere i verden sammen med andre, når man går fra. Det er store, det ved jeg godt, men det håber jeg. Ja. Super. Tak skal du have. Jeg synes, det var noget rod, Karen. Var det ikke lidt det? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det var skide godt. Okay. Nå, men det gør. Det er fordi, det er svært ligesom at samle det på den der måde, men det er jo processerne, der er de interessante. Ikke? Det er det, der er det vigtige. Det er processerne.